Velkommen til. Det her, det er mit første forsøg på en podcast, som bliver en blanding af strik og broderi. Jeg har længe syntes, at vi manglede nogle skønne podcast inden for broderi her i Danmark. Vi har så utrolig mange inspirerende og dygtige podcaster, der viser deres strik frem, men ikke ret mange med broderi. Her for et par uger siden, der begyndte Esther Skøde, som har kanalen Speedy X Stitcher, eller Speedy Cross Stitcher hedder det vist, strik og broderi. Hun begyndte at lave en podcast på dansk om broderi, primært omkring korsting, og også noget af det, hun strikker. Og det synes jeg bare kunne være fedt, hvis vi var flere, der gjorde. Og så, ja, så er det jo den der sædvanlige med, at så må man jo nogle gange selv prøve, selvom at det kan være ret grænseoverskridende. Så jeg håber, I tager godt imod min kanal, og kom endelig gerne med nogle tilbagemeldinger på, hvordan det er. Mit navn er Diana. Jeg bor i Vejen, er 50 år gammel, og jeg har strikket, syet, broderet, syet patchwork i virkelig mange år. Men jeg tror, der var det rigtige greb om som broderi for mig, det var i 2005. Jeg havde lige overstået min revisoreksamen til statsautoriseret revisor, som jeg havde brugt mange år på. Og virkelig mange timer. Der havde været et uddannelsesforløb over 3 år og et hav af eksamensopgaver og prøveeksamen og eksamenstræning og så videre. Så da det endelig lykkedes, så var jeg sådan lidt, at nu skulle der bare ske noget andet i mit liv. Der skulle være noget, som var mere til min kreative side, og så jeg kunne bruge nogle timer væk fra kontoret. Og der faldt jeg så over, at Bettina Andersen, hende der har Produktions værksted på Islands Brygge. Hun startede et efteruddannelsesforløb op i moderne broderi, som var 8 moduler, der strak sig over 3,5 år, hvor vi mødtes på, ja, dengang der var det Kerteminde Højskole. Det findes så desværre ikke mere, men uddannelsen lever stadigvæk, og nu er det så i Odense og på Islands Brygge i Bettinas værksted. Men det var simpelthen helt fantastisk. Altså, det var 8 moduler, som var ekstremt intensive. Vi fik opgaver fredag aften, lørdag og søndag, og en masse opgaver med hjem. Og vi kom omkring rigtig mange områder. Det var en masse teknik, en masse nye materialer, også hvordan man kombinerede broderi med andre materialer, blandt andet strik og vævede stoffer, og vi havde også et modul, hvor vi lavede papir, og så syede på det efterfølgende. Og der var moduler omkring, hvordan arbejder man fra indtryk til udtryk, altså hvor finder man sin inspiration henne, og hvordan får man det omsat til broderi. Hvad for nogle farver skal man bruge, hvad for nogle strukturer giver det, man nu gerne vil vise. Så det var 3 skønne år, som vi sluttede af med en afgangseksamen. Jeg mener, vi var 8 på det første hold, der havde en eksamen der, eller afgangsudstilling, som var det hed. Og ja, det var bare en fantastisk introduktion til broderi. Og jeg plejer at sige, at det er simpelthen noget af det bedste, jeg har givet mig selv. Både fordi man lærte så mange nye teknikker, men også det her med at finde ud af, hvordan kan man udtrykke sig. Det har virkelig været noget, der har givet mig rigtig meget. Så det har nok været, det var der, hvor jeg for alvor begyndte at arbejde med broderi. Og så har det jo så været sådan her over de sidste par år, der er også begyndt at være mange online-kurser i broderi, som jeg har haft stor fornøjelse af. Og der vil jeg lige prøve at vise jer noget af det, jeg har lavet.
med nogle forskellige teknikker også, så kan I se lidt om, hvor varieret broderi faktisk kan være. Der er en forretning oppe i Nordjylland, i nærheden af Aalborg, Tilles Broderi og Kreative Værksted. De lavede et online-kursus i blandt andet Bargello Broderi, hvor jeg har lavet den her lille æske, hvor vi fik alle materialerne og stof og det hele tilsendt, og så ligger det som nogle online-videoer, som man jo så bare kan tilgå og se, når det passer ind, så det er jo helt fantastisk. Og det er syet med DMC broderigarn. Det er nok det, som mange kender. Meget klassisk broderigarn, som kan bruges til rigtig meget forskelligt, og der er et kæmpe farvekort, så det er skønt at arbejde med. Så er der også en anden rigtig god forretning, som udbyder de her online kurser, som hedder Ønskefe. Hun er Mette Danielsen, hedder hun, der står bag. Fantastisk brodøse. Virkelig inspirerende og har bare en dejlig tilgang til tingene. Hun har så ikke så mange kurser i øjeblikket, fordi hun er lige blevet fastansat som underviser på Skals håndarbejdsskole. Men hun har stadigvæk nogen og har også en Facebook-gruppe, hvor man kan følge med. Og hun har stadigvæk webshoppen, hvor man kan købe kits og alt muligt andet lækkert. Men hun lavede det her online forløb i Petit, som er også en rigtig lækker gammel broderiteknik. Det er selvfølgelig lidt svært at se her på skærmen. Det er jo meget småt. Petit er det, som egentlig på forsiden ligner det halve korsting. Men når man ser bagsiden, så er man ikke i tvivl om, hvad det er, der er sygt. Petit har sådan en helt fantastisk lækker, tæt bagside. Og så kan man jo godt sådan sige, når jeg er den bagsiden, hvad skal jeg bruge den til? Men det gør også bare, at forsiden, du får sådan en helt anden mættet overflade. Altså det er meget mere tæt broderet, så man kan ikke se igennem det på samme måde, som man ville kunne, hvis det var halvkorsting, man havde lavet. Men det her, det blev så til sådan en lille dækserviet, jeg fik lavet på et tidspunkt. Hvor feltet her er syet med petit, og det er nogle skønne garner fra et australsk firma, der håndfarver garn, mor og datter, som man også kan købe over ved Mette. Og en af de fordele, der er ved broderi, det er jo, at det er så småt, og det er nemt at tage med. Så jeg havde faktisk det her med til Milano. Vi var på studietur med mit arbejde. Så det fulgte mig troligt rundt i lufthavnen og på hotellet dernede, når vi lige havde nogle fritimer. Så kunne jeg sidde og sy på det her. Og jeg synes bare, altså det farvespil, det er de lækreste farver. Så rigtig skønne materialer at arbejde med. Et andet projekt, jeg har lavet, som er syet i petit, det er her sidst, da der var folketingsvalg. Der havde de havde et valglogo, som jeg faktisk synes var, det var nogle ret fede farver. Også, jeg kan rigtig godt lide det her grafiske, lidt stilrene udtryk i mit broderi. Så der fandt jeg en hjemmeside, Embroidia, hvor jeg kunne konvertere det billede til et broderimønster. Og det er så lige blevet færdig med her i februar måned. Og det er også syet i petit med DMC-garn. Og der kan man også, hvis I kan se her på bagsiden, altså der kan man virkelig se det med, at det er bare en helt anden tæt bagside, end når man syer med korsting eller halvkorsting. Så den skal jeg have monteret. Jeg tror, det bliver et lille etui, som jeg kan bruge til nogle af alle de strikkemarkører, jeg har liggende til når jeg strikker.
Et af mine andre igangværende projekter, det er også en mere grafisk broderi, hvor det er nogle franske silketråde. Jeg skulle prøve, og de er virkelig skønne at sy med. Det er lidt det samme princip som DMC-garn, hvor man har de her dukker med garn. Og den her, den er syvtrådet, eller der er syv deltråde i, så man kan dele dem op og så sy med det antal tråde, man nu har brug for, og hvordan det passer til ens stof, med hvor tyk eller tynd tråd, man har brug for. Så det er, selvom det er selvfølgelig ikke det billigste garn, når det er silke, men jeg synes faktisk, at i og med, at man kan dele det, så får man rigtig meget ud af det. Og det giver en utrolig flot overflade. Og det er syet med korssting. Så der kan I jo lige se her, hvor anderledes bagsiden er i forhold til, når man syr med petit. At der det er meget mere åbent, så der skal man være lidt mere opmærksom på, at man nu har det antal deltråde, man skal have for at dække stoffet, hvis det er det, man vil. For det er jo, altså broderi er fantastisk at lege med, og man kan også sagtens lege med det udtryk, at man kan se noget af baggrundsstoffet. Det giver også en rigtig god overflade. Så der er et hav af muligheder. Noget af det, som vi havde rigtig meget af på de moduler, jeg var til med Brodøsens værksted, Bettina Andersen, det var frit maskinbroderi. Så det har jeg også leget med efterfølgende. En af de ting, jeg har lavet, det er en pude, hvor jeg har taget nogle af alle de stofrester, jeg havde fra dengang, jeg syede patchwork. Og så har jeg lagt en masse maskintråd henover, og så sluttet af med de her orange cirkler, for lige at give det lidt liv. Så det er fedt. Det går selvfølgelig noget hurtigere på maskinen, men til gengæld, så kan man så ikke sidde med det nede i sofaen. Så det er sådan lige, det er lidt afhængigt af, hvad humør jeg er i, synes jeg, hvad jeg har mest lyst til, men jeg synes virkelig, man kan få et fedt udtryk med maskinbroderi også. Og her, da vi alle sammen blev sendt hjem med corona, der lavede Bettina Andersen også sådan et online kursus, hvor temaet jo selvfølgelig skulle være corona. Og jeg havde det sådan lidt, jeg synes faktisk ikke, det var skideskægt at høre mere om. Men så var jeg alligevel inde og google og skulle se, om ikke jeg kunne finde et eller andet. Mest fordi jeg gerne ville være med i hendes arrangement. Og så fandt jeg nogle videnskabelige studier med, hvordan coronavirus ser ud under et mikroskop. Og det var faktisk ret sjovt at sidde og se. Så det fik jeg syet mig. De er lavet på også den fladen her af maskinbroderi. Jeg ved ikke, om I lige kan ane det. Der er også noget, der er lidt glimmertråd i. Og så har jeg syet en masse franske knuder rundt om i hånden efterfølgende. Det er så monteret til sådan en lille projektpose, hvor der faktisk er, det her er noget af alt mit strikkegear, det bor. Så det er den, jeg altid lige har stående her ved siden af lænestolen, så har jeg sådan lige det meste af det, jeg nu skal bruge. Så det er simpelthen, altså jeg vil sige, broderi er, det er en fantastisk verden. Der er så mange teknikker, og ja, virkelig mange. Vi har rigtig mange dygtige brodøsere i Danmark. En af dem, der har sat lidt skub i det, og også fået nogle nok lidt yngre mennesker med os, det er broderisten, som I sikkert også har hørt om. Og så er der, altså, vi er jo forkælet ud over alle grænser med strikkefestivaler rundt om i hele landet, hele året. Der er desværre ikke så meget inden for broderi endnu, men der er faktisk et arrangement i Ribe, som er her den 8. til 10. marts. Det hedder Broderibe. Det er anden gang, det er. Det er en festival, som er meningen skal være der hver anden år.
Så de var der første gang tilbage i 2022. Og det er et utroligt setup. Det er så gennemført. Altså det er lykkedes dem at involvere hele byen i Ribe. Så der er workshops rundt omkring på caféer og i byferien og på de holder til nede ved det, der hedder Dan Hostel, hvor de har et rigtig stort areal med butikker, der kommer. Og der er virkelig mange skønne brodeributikker. Og der er også i år, kunne jeg se, der er nogle gratis workshops undervejs i løbet af weekenden dernede på Dan Hostel, hvor man kan komme og prøve, hvad det er at brodere. Og så er der en masse workshops i løbet af weekenden. Det er fredag, lørdag og søndag. Mange forskellige teknikker, mange dygtige instruktører. Så hvis I har mulighed for det og har lyst til at lære mere om broderi, så gå ind og kig på deres hjemmeside. Der er stadigvæk nogle af workshopene, hvor der er plads. Jeg skal selv med derover og skal til et foredrag med kunstneren Gudrun Hasle om lørdagen. Så det glæder jeg mig meget til at se. Og så komme rundt og kigge i alle de skønne butikker og få en masse lækkert med hjem. Så håber I vil kigge lidt mere på broderiet, så vi kan få et lidt større fællesskab op omkring det, på samme måde som vi har med strik. Jeg var for nogle år siden, der var jeg igennem et længerevarende kræftforløb, som jeg heldigvis er kommet rigtig godt over fysisk. Har meget lidt sine følger. Det var helt fantastisk at opleve, hvordan sundhedsvæsenet det bare spiller, når man har brug for det. Jeg havde så nogle mentale senfølger af det. Jeg havde lidt svært ved at finde mig til rette i alt det, jeg havde været igennem. Og i den forbindelse, så havde jeg en masse gode snakke med min læge i Odense. Og han lavede sådan en henvisning til mig til det, der hedder REPA nede i Nyborg. Et rehabiliteringsforløb, hvor jeg var i, ja, vi var der i en uge. Og så hjemme i 3 uger, og så var vi dernede et par dage til sådan en afsluttende opsamling på alt det, vi nu havde hørt. Et virkelig godt forløb. Altså, det var så værdifuldt for mig at komme igennem. Og grunden til, at jeg også nævner det, det er jo fordi, det var i Nyborg. Og vi havde nogle timer fri om eftermiddagen, mellem de stationer, vi havde, og så inden vi skulle spise aftensmad. Og der var vi jo så nogle stykker, der gik ned i byen. Og så fandt vi jo så den her skønne, skønne garnbutik, Fynsk Fiberflid. Og det er, altså på det tidspunkt, jeg strikkede stadigvæk lidt, men det var ikke det, jeg brugte mest tid på. Og det var, altså selvfølgelig gik jeg op i, hvad for noget garn jeg strikkede i. Men det var primært konventionel garn. Jeg havde strikket en del i noget isager. Og et af mine stadig favoritgarner, det der hedder Einhum, som er en blanding af islandsk uld og så silke fra Thailand. Og den der kombination af det rustikke islandske uld, som I jo kender, som er, ja det er rustikt, men når du så får den her silketråd ind sammen med, så giver det bare et helt fantastisk spil. Men det jeg jo så opdagede nede ved Fynsk Fiberflid, på håndfarvet garn. Og det må jeg da nok sige. Det er jo stærkt vanedannende. Det kender I sikkert alle jer, der kigger med her. Det var dengang Birk og Berg stadigvæk farvet sammen. Så det er faktisk det første danske håndfarvede garn, jeg købte. Og det var også der, jeg fandt ud af, at der var noget, der hedder strikkepodcast. Fordi Birk og Berg havde jo også en strikkepodcast dengang. Så det var jeg nødt til at prøve. Christa, som har butikken i Nyborg, hun har fået lavet den her farve, som hedder Fynsk Fiberflid. Og den kan man stadigvæk få, fordi det er Nina Berg, som har midnatsstrik i dag. Det var hende, der lavede den farve. Så den har hun stadigvæk i sit sortiment. Og Christa, hun gik rundt i butikken i den her Hanna-sweater fra Knitting for Olive. Og jeg synes, den var så lækker.
Så jeg var nødt til at prøve at have garnet med hjem. Så ikke nødt til at strikke den endnu. Men det er så meningen, den skal sættes sammen med de her fra Filcolana. En Tilia, en silkmohair. Og så deres Alva, den her alpaka følgetråd, som de har. Så de tre garner bliver på et tidspunkt til en sværd. Og det er, ja, som sagt, det er mit første håndfarvede garn. Det er mit første sådan rigtige souvenirgarn. Så jeg har det sådan lidt, og det er jo totalt fjollet, men jeg er sådan ligesom, jeg kan ikke rigtig nænde at gå i gang med det. Men jeg tror, at nu skal det være, fordi det er simpelthen, altså prøv lige at se. Det farvespil, der er i, det er jo helt fantastisk. Det er jo det, man kan med håndfarvet garn. Og det er jo også den sweater, jeg har på. Det er en, jeg styrer på alle tingene her. Det er en håndfarvet garn fra Netbar Moldtrup, fra hendes adventskalender i 2022. Hun har en utrolig lækker kvalitet, der er alpaka og merino og yak. Og der var de her håndfarvede fed med i adventskalenderen. Og så har jeg sat den sammen med en koksgrå alpaka følgetråd og en petroleumsfarvet silkmohair. Også ned fra Netbar Moldtrup. Og så er det er den model, der hedder White Mountains fra Midori Hirose. En virkelig lækker, klassisk ravland. Men hun er rigtig god til at få lavet en pasform, så den sidder godt. Og jeg mener, der er fire forskellige halse. Hvad er det? men man kan vælge mellem nogle forskellige modeller for, hvad for en hals man gerne vil have. En utrolig lækker sweater, som jeg bruger rigtig meget. Virkelig været glad for den. Og hvad har jeg ellers? Det er jo altid sådan lidt svært, når det er første gang. Vi er blevet så vant til de her lækre strikkepodcast, hvor det er, hvad der skete siden sidst, og hvad har man på pindene. Og så jeg tænker, jeg har lige taget et enkelt par projekter med. Sidste år, der lavede A Lonely Sock Lady, Lone, hun lavede den her udfordring med, at man skulle prøve at strikke strømper, eller man skulle strikke 12 strømper i hendes selvstribende strømpegarn. Og på det tidspunkt havde jeg faktisk aldrig strikket strømper før. Men jeg havde købt et kit på et tidspunkt, hvor Lone havde lavet sammen med Malene fra The Playful Knitter, og så Trine fra Trinity. De havde lavet sådan et sæt med en taske og en strikkemarkør, og så et fedt strømpegarn. Og det havde jeg købt, og jeg vidste egentlig ikke rigtig, hvad jeg skulle bruge garnet til. Men jeg synes bare, tasken og den der strikkemarkør, det var så skønt, så det var jeg nødt til at have. Og så tænkte jeg, da Lone hun lavede den udfordring, at så kunne jeg da prøve. Se, hvad det der strømpestrik, det nu egentlig var for noget. Og så fik jeg lavet 12 par strømper, og er virkelig glad for dem. Og det er jo bare de skønneste farver, som Lone hun får farvet. Så jeg fortsat lidt i år. Hun har fortsat samstrikken igen, på lidt andre betingelser. Og også sidste år, der fik vi jo et fed alle sammen, hvis vi havde gennemført. Og det er kommet, men hun har bedt om, at vi ikke viser det. I hvert fald de første 3 måneder, fordi der er nogen, som først får det udleveret her, når der er fiberfolk i Vejle i marts måned. Og jeg tror også, det var til garndagen på Stævns, hvor man kan få det udleveret. Så af respekt for det, så lader jeg det ligge i skuffen lidt endnu. Men det er virkelig en flot farve. Så det har hun gjort godt. Men det var hun heller ikke i tvivl om. Så her i år, der er jeg fortsat lidt. Jeg kommer ikke til at være med hele året, for så mange fede har jeg ikke. Men jeg tænkte, nu vil jeg prøve de her shorties. Så det er også nogle af Lone striber. Og så med en klassisk kilehæl i en kontrastfarve. Og så bliver tåen, den bliver så også med kontrastfarve. Og jeg strikker på strømpepinde. Jeg har aldrig rigtig knækket koden til det her Magic Loop. Og jeg synes faktisk,
Jeg synes, det er dejligt at sidde med de her strømpepinde. Og det er i modsætning til de her store svætter, vi render rundt i, jamen, så er det nemt at tage med. Det er lidt det samme som broderi. At efter jeg er begyndt med de her strømper, jamen, så har jeg som regel et par strømper med i tasken, som man lige kan sidde og strikke nogle omgange på. Og med endestopper og svalone, så der er styr på det. Så skønt at få prøvet noget nyt. Og i november måned, der var der fiberfolk i Aalborg. Jeg er rigtig stor fan af fiberfolk. Jeg synes simpelthen, det er en af de bedste messer, eller festivaler, hvad vi nu skal kalde det. Vi har det der koncept, som Ida og Jakob har lavet med, at det er alle de her skønne small makers. Jeg synes, det er helt fantastisk. Altså, at få muligheden for at besøge så mange butikker, eller stande, som jo, mange af dem har jo ikke fysisk butik, men har en skøn webshop. Men der er også bare noget andet ved at kunne se farverne, og kunne mærke kvaliteten af garnerne. Jeg var med i Vejle sidste år. Kunne så desværre ikke få det til at fungere, da det var i Roskilde. Det faldt sammen med min sommerferie. Men så var der så, at de prøvede at lave det i Aalborg. Og jeg havde egentlig sådan lidt, det var alligevel også, det tager 2,5-3 timer for mig at køre derop. Men så var der en af mine kollegaer, som vi sad og snakkede om det her museum, der er kommet op, Regan Vest. Det er regeringsanlæg, der er ude i Roldskov. Jeg ved ikke, om I har hørt om det. Det er noget, det blev lavet i starten af 60'erne. Og var det lavet ind i en kridt op i Roldskov. Og det var så regeringsanlæg. Det blev lavet der under den kolde krig, og blev lavet til, at regeringen og på det tidspunkt vores dronning, de skulle kunne være deroppe i en måned og fortsætte ledelsen af landet, hvis det var, at vi blev angrebet af Warszawapagt-landene. Det blev vi heldigvis aldrig. Og så er anlægget det så blevet taget ud af drift og blev lavet om til museum her i, jeg tror det var 2023, det var første år, de startede. Og det var så fantastisk at se. Det er, udefra kan man jo overhovedet ikke se, det er der. Og det er et kæmpe anlæg. Altså det er dimensioneret til, at der kan være 350 mennesker der, som sagt, i den her måned. Og det er, man kommer på sådan en guided tur derop med nogle rigtig dygtige guider, som fortæller om både, hvordan det blev lavet, og hvordan det har været. Og hvordan det ligesom var meningen, det skulle fungere, alle de sikkerhedsforanstaltninger, der var, og det er storslået. Altså, og det er, samtidig så er det jo, det er skræmmende. Altså, at se, hvor mange ressourcer, man har brugt, fordi man virkelig var bekymret for, at der kom en invasion, ikke? Det var virkelig en god oplevelse. Det er, så hvis I kommer på de kanter, så synes jeg, I skal tage ind og se det. Om ikke andet, så kan I jo kombinere det med fiberfolk. De har jo meldt ud, at det kommer igen til Aalborg, og det er, jeg synes, det var et dejligt sted. Og noget af det, som jeg godt kan lide, det er det her med, at man får mulighed for at prøve noget nyt. Jeg havde bestemt mig for, at nu ville jeg prøve at købe garn fra nogle håndfarver, som jeg ikke havde købt ved før. Og en af dem, det var så Henriette, som har bare Kilderik. Hun havde lavet en vinterkollektion i de skønneste farver. En virkelig lækker kvalitet, som, ja, det er lidt svært at se, fordi den er så mørk. Men det er en kombination af silke og jak. Og det er, den hedder Skovsø, og det kan jeg jo godt forstå. Det er simpelthen alle de farver, der er i en skovsø, som hun har fået samlet i det her fede garn.
Og så er jeg i gang med det, der hedder Airy Mary Scarf af Mette Hvidtved. Egentlig ret enkelt scarf, hvor man strikker glatstrik. Men så kommer der så sådan nogle rækker her med et hulmønster. Det kan I ikke rigtig se op i min trøje, hvad det hjælper. Så gør sådan der. Og det er så meningen, at det skal bare være det her ene fed. Jeg fandt det mønster her, der kan lidt bedre se. Der er det her rigtig fine hulmønster. Og så står det spejlvendt. Så det var fedt at få set alle de garner, som Henriette har. Det er så afgjort ikke sidste gang, jeg kommer forbi hendes stand. Hun har rigtig mange forskellige baser. Også et stort udvalg i farver og meget varieret. Hun har jo de her sådan rigtig neonfarver, meget farvestrålende, lækre garner. Og samtidig så kan hun også lave de her helt dybe, mørke farver. Jeg synes simpelthen, det er fantastisk at se, hvor stor variation der er ved mange af vores håndfarver. Der er vi bare privilegeret. Så er der jo også et punkt, der plejer at være med i vores strikkepodcast omkring indkøb. Jeg har ikke garn købestop. Det forsøgte jeg med i 2023. Det holdt til 17. januar eller sådan noget af den stil. Så det gør jeg ikke igen, fordi det fungerer bare ikke. Men ligesom så mange andre, så har jeg jo efterhånden også fået samlet rigtig meget lækkert garn i min samling. Så i år der har jeg bestemt, at jeg vil prøve at være lidt mere fokuseret på og få brugt alle de lækre fede, jeg har liggende på lager. Men stadigvæk, så vil jeg også have lov til at købe, når jeg ser noget, der er lækkert. Og der var jo så Tinkfibers, som har lavet rigtig mange skønne garner. Hun meldte jo ud her forleden, at hun stopper med at farve, på grund af, at hun havde fået et nyt arbejde. Og det er jo fedt, at hun har fundet et job, hun er glad for. Lidt ærgerligt for os, der har været glad for hendes garner. Men der nåede jeg jo så at få sådan en rigtig lækker Cashmere Deluxe, sådan er det, den hedder, med. Og jeg kunne se, at hun har stadigvæk noget garn tilbage. Så hvis I er fristet, så giver vi en kig. En af de håndfarver, som jeg har købt rigtig meget ved, både som undervejs og også hendes adventskalender, det er Annette Bay Moldrup, som holder til nede ved Haderslev. Der har også været nede og kigge i hendes butik en gang. Det er virkelig også et besøg værd. Jeg tror, det er hver fredag, hun er åben. Hun har ikke sådan almindelige butiksåbningstider, men kig på hendes hjemmeside, eller hendes Facebook, eller Instagram, hvornår hun er dernede. Og hun har jo lavet sådan en garnklub. Sidste år, der var jeg ikke med. Der var det Game of Thrones, mener jeg. Der var hendes inspiration. Og det var jeg egentlig lidt træt af, at jeg ikke var med i. Der er en af mine strikkeveninder, der har dem alle sammen, som dem sidder jeg og kigger med sådan lidt på. Så da hun fortsatte i år med en garnklub, Lord of Rings, mener jeg, af temaet. Det hedder i hvert fald Lord of the Yarns. Så var jeg nødt til at være med på den. Og det her det er så februar måned. Og en af fordelene ved Christine, det er jo så også, at man kan tilmelde sig for hele året. Så man skal ikke sidde og tænke på fra måned til måned og huske at få den købt. Og det jeg har tænkt, det er, at når jeg har fået alle 12 fed, så samler jeg dem. Og så er det meningen, at jeg vil lave nogle af de her skønne, store sjaler, som Steven West laver. Jeg synes, de er fantastiske. Og det er jo tit mange forskellige farver, som han sætter sammen. Så der tror jeg, at det kunne være rigtig godt med de her fra Annette Bay Moldrup, som har. Altså de er jo på en måde, så de er meget forskellige, de farver, hun laver hen over året. Men der er stadigvæk et tema. Så jeg tror, at det kunne blive nogle rigtig skønne sjaler. Så men jeg må da nok sige,
Ja, da den her, den kom ind ad døren, der var det der, der var det der svært, ikke kaste sig over med det samme. Så det glæder jeg mig til. Hun har lagt inspirationsbilledet ud for marts, og det tegner også rigtig godt. Så det glæder jeg mig til. Så, men jeg tror, det var det, jeg ville vise jer den her gang. Som sagt, så er det helt nyt. Jeg har ikke sat mig voldsomt meget ind i teknik og alt det her, så nu prøver jeg at se, hvordan det fungerer. Om der er nogen, der har lyst til at følge med. Og så kan jeg jo videreudvikle med tekster på skærmen og billeder, der bliver sat ind og alt det her, som jeg erfarne podcaster har. Men det har været hyggeligt. Jeg håber, at I vil give mig en tilbagemelding. Om det er noget, I har lyst til at se mere af. Om ikke andet, så håber jeg, at jeg har fået vagt lidt interesse for broderi også. Og tage forbi Ribe her i marts måned og se, hvad det er. Det er et fantastisk udvalg, de har derovre. Så der kan I i hvert fald finde ud af, hvad det er. Og der er rigtig mange stilarter og virkelig mange dygtige brodøser, der står nede på markedspladsen, som kan guide jer, hvis det er noget, I gerne vil i gang med. Så tak for den her gang. Hej hej.